mig-blog, som ikke er min. Jeg har lovet Maria for meget lang tid siden, at jeg ville teste den her Sephora's Upside Down mascara. Den ser sådan her ud. Meget ser sådan dobbelt børste. Og den lover selvfølgelig, som alle mascaraer nu gør, at den kan alt muligt crazy. Og for ligesom at teste den på bedste vis, har jeg lagt mascara på mit ene øje, så I kan se, hvordan det normalt ser ud, når jeg har mascara på, og det andet øje er nøgent. Og min sædvanlige mascara er Maybelline's Great Lash, den her forfærdelig grimme, som jeg i sin tid fik med min lille konfirmationskjole. Jeg har været omkring en del andre siden da. Men nu er jeg altså vendt tilbage til den her. Jeg synes, den er ret fantastisk. Skal selvfølgelig siges fra starten af, at jeg fra naturens side har været ret heldig med mine øjenvipper. Jeg har ikke bukket dem før det her. Det gør de automatisk, eller naturligt hedder det, fordi jeg har krøller. Og så er de også sådan forholdsvis lange. Så det har jeg været ret heldig med. Så derfor, hvis man nu har noget kortere vipper naturligt, så det er altså ikke fordi det er et mirakelmiddel, jeg skal til at prøve nu. Børsten. De siger, at det smarte ved den er, at den kan 3 ting. Først så fungerer den sådan, så man ligesom klamper sammen om vipperne. Tænk ligesom når I bruger et glatjern eller sådan noget. Sådan så der kommer mascara på begge sider, og det skulle jo være helt fantastisk. Så kan det er ligesom sådan en pølsetang. Så når man så maser den sammen til, så bliver det en stor børste, og den skulle man så angiveligt også kunne bruge, og den skulle så gøre noget andet. Og til sidst, så kan man så bruge den nederste. Okay, den ene børste går ud af, jeg ved ikke, om I kan se, men den bøjer sådan opad, og den anden børste bøjer indad. Og den, der bøjer indad, skal man så angiveligt kunne bruge på de nederste vipper, for at gøre dem mega smukke, eller et eller andet. Så nu skal vi se, hvad den kan, den her. Til at starte med kan jeg så sige, at det starter ud som noget hø, fordi at når man dypper børsterne, eller børsten, en eller flere, i den her beholder, så er de samlet. Det vil sige, at de samler en hel masse mere mascara op, end de egentlig burde. Så når man tager dem ud derfra, så er der bare klumper en masse fanget der midt imellem. Der er alt for meget mascara på børsten. Og det skal man så til at skrave af selvfølgelig. Hvilket er rigtig meget spild af mascara. Pludselig det ødelægger, kender I det, når man har haft en mascara i rigtig lang tid, så sidder der en masse mascara. Det gør der allerede nu. Så sidder en masse mascara rundt omkring på beholderen. Det gør der nemt ved den her så. Men lad os give den et forsøg. Det første problem, jeg render ind i, er, at man simpelthen ikke kan... børsterne kan ikke presses nok sammen til, at de ligesom fanger vipperne. Så det føles ikke rigtigt, som om der sker en skid. Og så kan man heller ikke lige... Så nu ramte jeg mig selv. Fordi at man kan jo ikke... Den her kan selvfølgelig ikke komme lige så langt ind, som den anden kan, uden at ramme øjenlåget. Det er nok i virkeligheden bedre, hvis man bare bruger dem individuelt. Men det dør hele pointen jo lidt ved, kan man sige. Altså... Jeg er ikke voldsomt imponeret, kan vi sige det sådan. Jeg kommer til at skulle lave en hel masse clean-up, hvis det her skal blive nogle anstændige vipper bagefter. Det er ikke fantastisk. Okay, så første måde at bruge børsten på, er ikke fantastisk. Jeg rammer mit øjenlåg igen og igen og igen. Og det har heller ikke rigtig den effekt, det ligesom er meningen, det skal. Og de klumper. Og så prøver jeg at se, hvad der sker, hvis jeg samler dem til en stor børste. Det fungerer ikke en skid. Ej,
Men det er fuldstændig umuligt at manøvrere. Udover det, så kan jeg se på det hele nu, at mascaraen, som jeg har dyppet den i, den sidder fast hele vejen op og ned af børsten. Så nu har jeg mascara ud over det hele i et forsøg på at base de der børster sammen til en stor børste. Og jeg får ikke en skid. Altså den er fuldstændig umulig at styre. Plus man skal faktisk bruge ret meget kraft for at holde dem her sammen. Så det burde man jo ikke rigtig skulle gøre, vel? Altså, det er for meget bøvl for noget, der overhovedet ikke virker, som det skulle. Altså, I ser i forhold til spredte vipper, knap så spredte vipper. Så vil vi gøre det der igen, se om det afspreder dem. Det gør det ikke en skid. Det gør det ikke en skid. Og når man så gør det her igen, så I se, at det er ligesom om, at i stedet for at putte mascara på, så tager den mascara af vipperne. Det er jo ikke meningen. Nej, det fungerer slet ikke. Nå, lad os så prøve at se, hvad der sker, hvis jeg nu bare dypper den ene børste. Og så prøver jeg det der, men det er det samme. Der kommer alt for meget mascara på børsten. Der er slet ikke noget børste tilbage, der er bare mascara. Men lad os se, hvad der sker, hvis jeg prøver at bruge den der børste, der går indad på de nederste vipper. Nej, der er alt for meget mascara på. Nu ramte jeg så også mig selv igen. Altså, den her mascara er forholdsvis dyr. Og i forhold til, hvad den lover at kunne, så er noget lort. Det vil sige det sådan. Det gik bedre med de nederste vipper, end det gjorde med de øverste. Men altså, der er mascara ud over det hele. Der er mascara på mine fingre. Der er mascara på mine øjenlåg. Der er ikke lige så meget mascara på mine vipper, som der burde være. Du se i forhold til, nu er jeg selvfølgelig også bedre kant med den her. Men den kan I se, den ligesom fanger vipperne. Altså den kan tage fat, så man er sikker på, at der kommer mascara på. Og så, du ved, i stedet for at bruge den der ligesom klamper sammen, ligesom glatjerne, så vil man bare gøre sådan her, bagefter, til at forlænge vipperne på den måde, med sin helt almindelige mascara. Det er pisse meget nemmere at styre. Og nu har jeg også mascara på min almindelige mascara, og på mine fingre, og ud over det hele. Og seriøst, jeg er ikke det mest elegante menneske i verden, men jeg plejer altså ikke at se sådan her ud, efter jeg har puttet mascara på. Så lad os sige dommen over Sephora's Upside Down mascara. Det er noget lort. Hold jer væk fra det.